Halløjsa derude. Lige inden jeg løber en joggetur på 6 km cirka, så vil jeg meget gerne lige fortælle jer noget. Og det er, at jeg indsamler penge ind til Børnecancerfonden. For børn, de har jo ikke fortjent kræft overhovedet i livet. Så derfor vil jeg blive super glad for, hvis I støtter mig og min indsamling. Og indsamlingens mål er cirka 5.000 kroner. Og jeg skal samle dem ind inden maj måned, fordi jeg skal løbe CPH Marathon i København. Ja, siger sig selv. Og det er 42 kilometer, bum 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 bum. Og så så får jeg en trøje, hvor der står Børnecancerfonden på, enten på ryg eller bryst eller mave. Yes, og det bliver i hvert fald synligt. Ja. Ja. Men jeg vil blive super glad, hvis I støtter min indsamling, og linket det står lige ovenover mit hoved. Og nu vil jeg gerne lige løbe en joggebørge på 6 km, så cheers.